Det store overblik, kilometermæssigt. Det mest interessante her, det er lige at kigge på enkeltstarten. Den er traditionelt ikke specielt lang i på Danmark rundt. 15 km, 15,5 præcis. Og det gør, at løbet er åbent. Der er gerne 10-12 rytter, der kan vinde løbet. Og så vi for eksempel sidste år, Jakob Fuglsang kørte en formidabel enkeltstart. Man har så kørt formidabel ind til der også. Og det gjorde, at han vandt løbet. Men enkeltstarten var ikke lige for lang. 830 km i alt. Vi må køre i alt 905 dage af maks 180. 830 er det korteste løb nogensinde, og det er egentlig tilfældigheder, der gør det. Sidste år havde vi en frygtelig lang etape fra Skjern til Sønderborg i modvind, og den endte med at blive lidt kedelig. Så vi tror egentlig, at de her etaper på 175, knap 200 km, det er noget, rytteren kan overskue. Når vi begynder at komme ud over de 200, så er rytter ikke lige så seje som i gamle dage. Begynder de at blive lidt dårlige. Så det passer egentlig meget fint. Vi kan se tredje etape, kongeetape 185 km, og det er noget, rytterne egentlig kan overskue, og så vil de gerne køre med i løbet fra start til mål. Vi starter traditionen tro, meget langt nordpå, Hirtshals i Hjørring Kommune, helt ude på havnen med udsigt over Skærrak. Kører over et lille bjerg, der hedder Tornby Bjerg, og det er faktisk også, skulle man komme forbi i bilen, køre op på Tornby Bjerg. Der er en fantastisk udsigt, fordi man kan se over det hele, mest af Vendsyssel. Igennem Hjørring Centrum, videre ned igennem Tors, Dronninglund, hvor der er et ualmindeligt flot slot, som vi også kører lige forbi. Og så kører vi over Limfjorden i Aalborg. Indtil her er det en ret åben rute. Side medvind, temmelig sikkert med sådan en vesten, nordvesten vind. Og hvis det blæser, så gælder det om at sidde langt fremme. Kører gennem Aalborg, mindre veje ned til Støvring, og så kommer sådan lidt årets overvejelse rutemæssigt. Rebild. Og vi har været i tvivl om, vi skulle kalde det Rebild eller Rebild Bakker, men der er altså opløb på toppen, lige ved Rebildskiltet, efter en bakke, der er 900 meter af den, og det er en hård bakke. Vi kører tre omgange hver dag ved mål, og i Rebild er det svært lige at køre en lille rute, som vi ellers plejer, 3-5 km. Den bliver 13,4 km rundstrækning i Rebild, en rigtig landvejsrundstrækning. Så når vi kommer forbi første gang, så mangler der godt 40 km, og fire gange, man kører op ad bakken, er der altså mål. Det er en virkelig hård afslutning. For publikum er den helt fantastisk. Rebild Bakke er jo lavet til. Der er naturlige tilskuerpladser hele vejen op. Og vores eget VIP-område, de har udsigt over de sidste 400 meter ned ad bakken. De har simpelthen lavet en parkeringsplads lige præcis til det her. Så det bliver et helt fantastisk oplevelse. For rytterne bliver det knap så underholdende, de skal være klar fra start. Og man ikke en mindre gruppe, der kommer op og får samme tid i Rebild. Anden etape starter i Aarhus, Vesthimmerland Kommune. Det er tredje gang, vi er i Vesthimmerland. Og det er jo en af de kommuner, vi arbejder allerbedst sammen med. Nu har de til med lavet et cykelhold, som kæmper for at være med. Det kommer vi til lidt senere. Starter i Aarhus, en af de mindre byer på rutekortet, kører sydpå til Hobro, til Mariager. Sødespark mig om Brosten. Herfra er det traditionelt på Danmark rundt terræn. Det går op og ned i Randers. Vestaltanvej ned til Hammel, Pødt Mølle inden Hammel. Så har vi lånt lidt fra CSC Classic i Aarhus, nede før Stilling. Kommer op over noget, der hedder Pins Mølle, som er snubret på bakker nede ved Jeksen og Stilling. Det har vi egentlig ikke gjort før på den her rute, så etappen ind mod Aarhus er blevet en streg over. Og fra Malling kører ud langs vandet og ind til Aarhus. Rundstrækningen i Aarhus er hård. Oddervej virker ikke som noget som helst. Når de har kørt de 150 km, bliver rundstrækningen hård. Man kører rundt om slottet og har mål nede på strandvejen. Tit er det egentlig en spurt i Aarhus, men det er en spurt mellem mange trætte rytter. Så har de fået rettet benen ud i to dage. Tredje etape Aarhus-Vejle er en klassiker. Kongeetappe. Begynder egentlig allerede herinde ved Gern Bakker, og så går det bakke på bakke ned til Silkeborg, ud over Ry, Gamle Ry, Lydens Skovhøj. Og det er alt sammen små veje, det vi kører på her. Vi veksler en gang, men kører ud på et stykke hovedvej, så ikke så rytterne kan få en pause, men så politiet og alle de motorcykler, der følger med rundt med serviceovnene, lige kan
strække ud. Det er sådan fysisk hårdt også at ledsage et felt og have styr på alt det. Og fra Uldum kører vi ind på bitte små veje igen og kører op og ned ad Vejle Ådalen nogle gange og slutter i Vejle. Og i Vejle så starter løbet sådan set rigtigt med Gidesvej. Og når man kører op på Gidesvej første gang, håber man, at det er færdigt, når det kommer til målstregen, mangler der tre gange. Gidesvej er 21,4%, og den laver kraftig udskilling hver gang. Fantastisk. Vi overvejer hvert år at sætte hegn på den, men den er egentlig så smal, så hegnet vil gøre, at bilerne ikke kan komme væk. Så det er egentlig bedre, der er tilskuere, der står og lukker helt af, og så må politiet åbne, når rytterne kommer op. Det kan se faretruende ud, men det lykkes hvert år, og der er en fantastisk stemning. Jens var inde på det, vi laver et motionsløb samme dag, og har man tænkt sig at stå på Kidesvej, så kom i god tid, og så ser også motionisterne gå. Der er nok nogle af dem, der kan cykle op, men mange af dem kommer til at gå op. Hele systemet motionsløb er, at de skal være i Vejle inden klokken 3, og ellers bliver det ikke lukket ind på ruten, og så har de en halv time til at komme op ad Kidesvej, og så går der en halv time, så kommer det professionelle felt. Vi sover i Nyborg. Vi kører hen over Fyn i bil, og så kører vi en 4. etape, en halv etape fra Korsør, kører hovedvejen ind, Korsør, småveje ved Ringsted, og så ned mod Haslev bliver det småveje igen. Og hovedvejen op mod Herfølge, der kan den godt give med en lille vestenvind, lidt side medvind op mod Køge, og det drømmer vi lidt om, de her halv etaper. Må gerne få et eller andet spændende, så rytteren bliver animeret. Der er en enkelt start senere, men opløb i Køge. Vi har kørt den rundstrækning før, og den er lynhurtig, og jeg tror, det var i 2001, der havde vi mål uden for Køge, længst væk fra torvet. Nu har vi flyttet det hele ind på torvet i Køge, og der er så et opløb med en spur på brosten. Da vi kiggede på det, ringede jeg til Brian Holm, sagde, kan man tillade sig at have en spur på brosten? Så tænkte han så om i 10 sekunder, så ja, det kan vi godt. Fint, så vil jeg heller ikke have noget brok med, men hvis der regner, bliver det, kan det godt være lidt kriminelt, men ellers har rytterne prøvet at spurgt på brosten. Det er ret pæne brosten. Til gengæld er den midt på torvet i Køge, og der er rigtig god plads til at komme mange mennesker. Enkeltstarten. Der er nok en 10-12 rytter, der kan vinde løb. Og enkeltstarten foregår i Roskilde, over en Roskildehallerne. Og der havde vi DM for 2 år siden, Alex Rasmussen vandt det DM. Vi kører en frisk ny enkeltstart. Vi har tidligere haft en enkeltstart. Også Roskilde Ekimov vandt i 99, der havde vi målet. Så startmålet foran vikingeskibene. Her har vi startmålet foran Roskildehandlerne og kører ned til Svorslev. Og så bitte små veje højere om over Kattinge og Boeskrog og så tilbage til Roskildehandlerne. 15,5 km. Og det er egentlig en rundstreng, der er lidt teknisk svær også for afspæringsmæssigt. Der er nogle af vejene, der er så smalle, så der ikke skal komme noget modsat. Så tror jeg, vi har fundet løbets vinder, når enkeltstarten er slut. Vi kommer lidt ind på det senere. Hver dag bliver der kørt spurter. 2 spurter, bonusspurter ude, og det giver 3-2-1 sekund. Og sådan et drømmescenarie for en løbsdirektør, det er jo, at der er en 3-4 rytter, der ligger inden for 3 sekunder, og så må de altså ud og spurte på sidste time. Sidste etape starter i Ringsted foran outlet-centret lige ved motorvejen. En af Danmarks største parkeringspladser, vil jeg tro. De har også åbent på dagen. Og så kører vi en helt frisk ny rute ind til København. Og for at tvinge rytterne til at køre, så har vi fundet mange små og spændende veje mellem Ringsted og København. Borup, Viby, Tune, Hedehusen, Sengeløse. Og det er alt sammen småveje. Så dem, der sidder på klassement, de bliver nødt til at holde sig fremme. Og vi havde en flot etape i 2008, sidste dag. Designer havde førertrøjen Jakob Fuglsang. Team CSC Saxo Bank var ikke tilfredse med at ikke vinde løbet. Det synes de ligesom, de plejer at gøre. Og der blev kørt helt fantastisk vedløb ind mod Frederiksberg.